Historien bag Mormors Saft og Juice begyndte i året 1930, da fruen på Godsø Slottet på Als, Aase Morstrup, åbnede en lille lokal æblejuicebutik foran de mange æbleplantager, der hørte til godset. Aase Morstrup lagde vægt på, at æblejuicen udelukkende var baseret på friskpressede æbler, og de lokale beboere på Als tog hurtigt denne juice til sig. Som tiden gik og nye generationer kom til, udviklede denne lille butik sig til en virksomhed under navnet Mormors Saft og Juice. I dag er Mormors Saft og Juice en af de største juiceproducerende virksomheder i Danmark og har omkring 170 ansatte. Hemmeligheden bag firmaets succes er, at firmaet Mormors Saft og Juice forener gode gamle principper om friske lokale råvarer med kvalitet og i nytænkning. I året 2011 åbnede firmaet dørene op for en lang række nye økologiske og danske produkter, som er baseret på nordiske råvarer. Med de nye produkter går virksomheden efter at være de første til at kunne præsentere en nordisk drik. Derfor har Mormors Saft og Juice blandt andet udviklet en drik under navnet Mormors Nordiske Drik. Denne nordiske drik er fremstillet ud fra de bedste lokale råvarer og helt fri for tilsætningsstoffer. Det er således en drikkeklar saft bestående af 100% rene nordiske naturprodukter. Konkurrencen er stor, og det er derfor vigtigt for Mormors Saft og Juice, at de er de første på markedet til at kunne præsentere en nordisk drik til den danske befolkning. Lykkes og formår de at ramme den danske befolkning, vil dette kunne øge omsætningen, samt sikre virksomhedens overlevelse de næste mange år.